Vi står lige nu i et af de største paradigmeskift, som marketing nogensinde har oplevet. Vi står i et skifte, der går fra afsendercentreret kommunikation til modtagercentreret kommunikation. Vi går fra en situation, hvor virksomheder taler om sig selv, deres egne produkter, deres egne fortræffeligheder, og så over til, at virksomheder begynder at tale om ting, der optager modtageren. Begynder at tale om deres problemer, deres drømme, deres udfordringer og deres behov. Det her skifte har to ansigter. Det ene er content marketing, og det andet er native advertising. Content marketing på den ene side handler om at lave relevant, værdifuldt, engagerende indhold til en klart defineret målgruppe, med det formål at få dem til at gøre noget eller føle noget. Content marketing foregår typisk på en virksomheds egne platforme. Virksomheder bliver altså medieudgivere. Native advertising er grundlæggende det samme. Det handler også om at levere relevant og værdifuldt information. Men hvor content marketing foregår på virksomhedens egne platforme, så foregår native advertising på andres platforme. Man betaler altså sociale medier som LinkedIn og Facebook for at tage indholdet med rundt, eller man betaler traditionelle medier som Jyllandsposten, Politiken eller TV2. Det her paradigmeskift betyder også, at budgetterne flytter med. Der er lavet masser af undersøgelser, der viser, at fra sidste år til 2020, så vil den største del af de globale marketingbudgetter gå fra traditionelle reklamefilm og annoncer og over på content marketing og native advertising. I virkeligheden så er det en fantastisk spændende udvikling, fordi det betyder, at vi som marketingsfolk kan begynde ikke bare at levere værdi til vores egne virksomheder, men vi kan faktisk levere værdi til modtageren. Vi kan gøre en reel, mærkbar forskel i deres liv. En anden interessant ting ved det her paradigmeskifte, det er, at det vender helt op og ned på det økosystem omkring, hvem der udvikler og hvem der producerer marketing. På den ene side, så oplever vi virksomheder, som i stor stil opbygger in-house kompetencer, in-house afdelinger, som kan producere indholdet. Og på den anden side, så oplever vi, at de bureauer, som de traditionelt set har arbejdet sammen med, ikke længere kan finde sig til rette i det her system. I sidste uge, der holdt vi verdens største konference om native advertising i Berlin. Vi havde deltagere fra 34 lande. Vi havde deltagere fra alle mulige typer af contentbureauer. Og vi havde deltagere fra medieudgivere over hele verden, som er i gang med at opbygge deres egne bureauer, som annoncørerne kan gøre brug af. De eneste, der ikke var til stede i Berlin, med ganske få undtagelser, det var de traditionelle reklamebureauer og de traditionelle mediebureauer. Se, når der sker sådan nogle store forandringer, så er det ikke let at navigere i. Og det er det her heller ikke. Men der er ikke rigtig nogen vej udenom. Fordi forbrugerne har definitivt taget magten over kommunikationen. Forbrugerne, de bestemmer selv, hvem må kommunikere til dem, hvornår må vi kommunikere til dem, og hvad må vi kommunikere til dem om. Og hvis man som virksomhed skal trænge igennem det nåleøje og få taletid, så er man nødt til at tale om noget, som de oplever som relevant